dag skal vi ind og skrive på nogle papirer inde hos DBU. Man har ment, at jeg skal være en del af det der e-landshold, de laver, og har fået cheftrænerrollen. Så det er det, der skal ske i dag. Ja, det er en god dag for FIFA. Og også for mig selvfølgelig. Og som I alle sammen ved, så er Dennis jo landstræner, og vi glæder os rigtig meget til samarbejde med dig fremadrettet. Dennis er jo the godfather på den danske FIFA-scene, og den, som har været der i allerflest år og har så meget erfaring, har vundet så mange titler herhjemme. Så jeg synes, at det er et rigtig, rigtig fornuftigt valg, og jeg synes også, at jeg tror også, at han kan give rigtig meget til de spillere, som nu er med i trupperne hver gang. Han er legenden i FIFA Danmark. Han har været på scenen i 5 år cirka, så ja. Han er sådan rigtig på fyre og snakker godt med alle og er rigtig godt menneske. Og ja, bare en af vores gode venner. Også meget mentalt tror han bliver rigtig god for mig, og ikke mindst for Fatih August også. Fordi netop har været inde på scenen så lang tid, så han er ligesom, hvem skulle kunne stå inde for, og hvilken situation der kan opstå, når man spiller en svær kamp. Og du står under på 2, så vi får en hver. Okay. Yes. Og her? Yes. Ikke under kast? Ja. Magnus var klog, han læser det hele igennem, det fik jeg ikke med. Jeg stoler bare blind på dig. Stoler på mig? Vi har mødt hinanden. Ja, så. Men selvfølgelig er det en kæmpe, kæmpe ære. Noget, jeg har arbejdet for i 25 år, da jeg startede for 25 år siden med at spille FIFA. Så nu fik jeg muligheden at blive kontaktet og sagde, selvfølgelig er jeg lige med det samme, inden jeg tænkte mig om. Jeg kunne ikke lære de her drenge at spille FIFA. Så var det mig, der havde spillet, og mig, der skulle skrive under som spiller i dag. Men jeg kan lære dem at være rolig. Jeg kan lære dem alt det omkring, hvis de bliver lidt forhastet. Og alle de små ting, som man måske ikke lægger mærke til, når man er helt ung, når man selv har siddet i det. Bare 2 mand lige pt, som du ikke kommer udenom. Så vi har udtaget Marcus ud, og vi har udtaget Fatih. Og så har vi også Arke med indover. Så vi har udtaget en trup på 3 den her gang. Jamen nu skal vi sætte os ned og lige få en masse ting til at fungere om hvordan det kommer til at foregå i London. Nu er det blevet jer, og jeg vil gerne starte med at sige, lad være med at acceptere og lytte efter folk, der vil gerne vil fortælle jer, at det ikke skulle have været jer. Der er en grund til, at jeg, skorstræk vi, DBU, har valgt jer. Det er fordi, vi synes, at I er det rigtige. Det er klart, at løbende, når vi er færdige med London, og der skal udtages et nyt hold på et tidspunkt, så vil vi selvfølgelig gå ind og kigge på, hvordan I gør det, ligesom vi har gjort her det sidste måneds tid. Det er meget dagsformen, der kommer til at afgøre. Ikke så meget, man var god for 2 måneder eller 4 måneder siden, men mere dagsformen lige nu, som jo også er grunden til, at det er jer tre, der sidder her. Så er man ikke med nu som første spiller, så kan det være, men selvfølgelig er det næste gang. Det er op til jer selv. Ligesom på en rigtig grønsvær, så er det også her. Man vælger selv, hvor meget man spiller. Ja. Der er ikke noget, der hedder lovet fast spilletid. Det er noget, man viser inde på banen. Ligesom i andre sportsgrene for andre landshold, så er der en træner, som skal vælge, hvem han mener lige nu er bedst egnet til opgaven. Det giver en motivation, tror jeg, og det bør give de fleste spillere, som er i Superligaen og som spiller competitive FIFA, blod på tanden for at vise, at det er dem, der skal udtages.